kører I ikke frem, dreng? Du kører ikke frem?
gerade ein Tag, ein wirklich Tag für Jugend, eine riesige gut war. Ja. Ja, jeg vil vandre AK2. Der er Rasmussen, den holder fandme langt ned. Ja. Det har jeg. Jeg har jo stået og kigget på shufflingen deroppe jo. Ja. Det har jeg, ja. Fede kamp, ikke? Du får vildt. Man bliver nødt til at prøve, ikke? Ja, men det gik jo så fint.